har også min ven Thomas med. Har bøger et køn? En dygtig havfrue er skrevet af Sanne Munk Jensen, og den handler om Stephanie. Og ja, hun er voldsomt interesseret i havfruesvømning. Men det gør det ikke bogen til en pigebog. Hun har nemlig ingen sociale kompetencer. Sanne Munk Jensen kender vi for en masse gode bøger til de allerældste elever, også nogle få noveller. Den her gang skriver hun til elever i 6. og 8. klasse. Hitman, der skal vi op ad vandet og op på landjorden. Og her i Hitman af Peter Krohom, der møder vi Andreas, som får noget utraditionel konfirmationsgave. Han får nemlig beskeden om, at han skal være lejemorder. Og det sætter gang i en hæsblæsende bog, hvor der er rigtig mange cliffhangers og page-turners, som 6. og 7. klasse elsker. Så den kan varmt anbefales. Hitman har også en pædagogisk vejledning, som beskæftiger sig med både opgaver til før, under og efter læsningen. Nogle gange kommer vi til at tro, at hovedpersonen i en bogs alder er lige med målgruppens alder. Anna går i 7. klasse, men hun har et super barskt liv med krisecenter, posttraumatisk stresssyndrom, og så er der også lige det med at holde nallerne fra venindens kæreste. Den skal ikke læses i 7. Den skal læses i 8. eller 9. Men en super spændende, god bog af en helt ny forfatter. Ny og ny. Hun er født i 92. Kommer du nogensinde tilbage til mig, er Lise Villadsens rigtig fine og poetiske portræt af en dreng på 15, der hedder Atlas. I slutningen af 9. klasse opdager han pludselig sandheden om hans fars død. Han døde ikke ved et uheld, men begik faktisk selvmord. Og denne her opdagelse, det gør, at Atlas' liv går fuldstændig i stå. Hans forelskelse i klassekammeraten Adelia og hans venskaber er svære at styre bagefter. Og det er en rigtig, rigtig fin historie. Og du har lavet en pædagogisk vejledning til den, Jan? Det har jeg. Og den kommer godt ned i kødet på bogen og har masser af opgaver, der beskæftiger sig med det, der foregår mellem linjerne, for der foregår rigtig meget. Via CFU, ja, vi køber stadigvæk didaktiserede materialer. Men de er lidt svære at låne ud til jer. Måske fordi portalen har vundet. Måske. Her er i hvert fald to bøger, der er rigtig gode, og man kan jo også se, hvor målgruppen er henne. Så dem skal I ikke betænke jer med. Skynd jer at booke dem. Tandet i India har I jo nok hørt om, og det er også et stykke tid siden, at vi købte papirbogen. Men nu ligger den også på mit CFU som e-bog, og derudover ligger den også derinde som film. Og historien omkring Aske og Askes udvikling i møde med den her Tandet i India, der vender op og ned på alting i hans liv, det er en fantastisk historie, der både er voldsomt underholdende, men også tankevækkende. Hov, hvad skete der? Nu er du der, Finn. Trading Places. Men der er stadig bøger her, og en vi også gerne vil præsentere, det er Lyrikspor. Det er en antologi med 30 digte af både nyere, men også ældre danske lyrikere. Der er Naja Marie Eid, der er Dan Turell, der er Yahya Hassan. Der er rigtig meget godt at komme efter. Digtene de er placeret i 6 forskellige temagrupper, og bagerst i bogen der kan man finde nogle gode måder at arbejde med digtene på. De meget, meget dygtige kvindelige forfattere har førertrøjen på. De skriver blændende om piger i og med problemer, og også samtidig om drenge. Men der er også gode mandlige forfattere. En af dem er Jonas Kleinsmith, der skriver om drengene. En gruppe drenge, der finder ud af, at man må lidt mere. Man må godt være umoden, man må godt være uansvarlig. Det har ikke rigtig konsekvenser. Men det har det. Store konsekvenser. Hey. Ja? Ja. Nå ja. Ja, jeg har lavet en pædagogisk vejledning til den. Det glemte du at sige. Det glemte jeg. Nu har vi præsenteret jer for en masse papirbøger i den her video, men det er jo også sådan, at vi her i coronaperioden har haft masser af udlån på e-bøger. Uanset om man vil have fat i papirbøger eller e-bøger, eller vil låne en film eller se en tv-udsendelse i sin klasse, jamen så er det det samme sted, man kan gå ind og finde hjælp. Det er inde på den wiki, vi har, som man kan gå ind på her. Ja, I finder os her. Og der. Og her. Og her. Og her. Og her.